godt give mig dit. Jeg har ikke selv mit. Ikke selv mit. Ikke selv mit. Du vil være som mig, fordi jeg er så sej. Sej end dig. Sej end dig. Jeg vil have dit, men du må ikke få mit. Ikke få mit. Ikke få mit. Min sundhed er som en hej, og det æder dig. Som en lille hej, der æder dig.